Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. What is up, all you sexy motherfuckers? Velkommen til en ny en her på kanalen. Det er Girls Meetup hos vores rigtig, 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 rigtig gode venner hos Billig Bilpleje i Brørup. Med os her, som I lige har set, så er der en masse dickheadsen, konsten, det er alle de der wheels for, ikke? Kommunale almiser, mand, at man bliver ved med at invitere dem med, men det er jo sådan, det er nødt til at være. Vi skal ikke spille jeres tid på en helvedes masse, mand. Vi skal ud og se, hvad det der Girls Meetup, det kan, og I skal se med og fortæl os, om det var fedt og alt det der, så lean the fuck back, and here we fucking go. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get my reps up. Gym, I gotta get my work in. I can't leave it all to chance, let's make it certain. Yeah, but I had to lose it all to find my purpose. Yeah, but I won't do that twice, it made me nervous. Let's get to work in. I'm like check one, check two, go on, get this business now. Want this, want that, gotta understand that. Joke's on you, boy, tell me you the man now. Kraften fedt at få kamera for, ikke? Det er sgu lige der til Wheels for alt lort der. Og det er det der. Åh, oh, det er helt på TikTok. Oh my god. Oh my god. Hvorfor skal du have sådan et? Der er paparazzi på. Jeg prøver lige at trække om baglæns. Skal du trække om baglæns? Du har ikke været hæks på det. Ja, jeg har. Nej, ikke hæks på det. Så Sofie for satan. Prøv at åbne der. Mere! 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 Yes! Der er rampe! Ui! Hvor kæft, der fanger mennesker til at skubbe noget lort. Nu sidder sheriffen. Nu sidder sheriffen. Er det sheriffen nu? Sheriffen sidder også nu. Er vi flere, der sidder fast? Ja. Du kommer og skubbe på holdet igen. Og nu kan du godt. Ej, det gik lige så godt. Ja, prøv fremad. Prøv fremad, ja. Nej, nu kører jeg nødvendig. Hold, hold, hold. Du hænger til frikrætterne på bordet. Mise, det er fandme en mærkelig drifter, det der. Det er sådan en årsprøjt bagvind på den også. Han tør ikke drift, han er bange for snip. Nå. Jeg skulle aldrig have taget sheriffen med. Jeg vidste det bare. Har du bare inderen på? Ej, jeg får råd til jer heromme! Ja, tak! Prøv at se mit halve ben, der er hernede. Og hold lige øje med din højre side. Eller venstre side. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Working like I never knew I'm blessed, yeah. Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym, I gotta get my reps up. In the gym, I gotta get my reps up. Hej, Sofie! Og jeg går og græder her, så koldt er det.
og fin der var. Og imens at Hello Tilly, hun bliver forevigt i baggrunden, og de her boys er oppe i den her. Gustavs mor var sådan, kan I godt bare tage ham med den her gang, du ved. Det er ikke så langt jo. Hvis han bliver træls, kan I sende ham hjem. Gustav var også. Jeg så til lige langt begge veje jo. Ja, det er faktisk rigtigt. Lige meget om vi sender ham hjem i huset, eller vi sender ham fucking hjem til hans forældre. Næsten same. Jamen, vi er i gang, og det er I bestemt også alle, der følger med på den her. Er I, der er ikke nogen af pegotterne, der hang fast noget sted? Overhovedet ikke. Det er Peugeot. Jo, bygget som... Det er hvad det drejer sig om, jo. De vejer ikke noget, jo. De, jeg elsker. Det er Peugeot. De er jo bygget som rallybiler, og de drengene selv ligger, men sgu da bare bred. Flot fyr er her også, kan jeg se. Alt vel, homes? Skal du se dig? Altid. Lige stået op. Yep. Er du lige stået op? Ja. Er klokken ikke like fucking 4 eller sådan noget? Det er sådan, vi kender. Det er hver halv 3. Hey, jeg er weekend. Jeg synes, jeg kan rente, at jeg var så ung engang. Det er sgu da drengerøvne, mand. Hvorfor kører I så langt væk hjemmefra hele tiden? Langt. I er fra Haderslev? Ja. Vi er fra Sønderborg. Jeg vidste ikke, at jyder kunne få lov at være en del af det. Jo. Det er fandme da meget godt repræsenteret herovre. The Team Drengerøv, den er jo et fucking hård, den Mercedes. Hvem er det, der har den? Er det dig, der har den? Ja, det er helt gerne. Ja, er... Hej. Nå, okay. Popper der bare et barn op af soltagen. Hvad så? Det er min bil. Så du lige... der er faktisk sindssygt mange forskellige, der er repræsenteret her. Selvom at det bare er sådan... Brørup. Lige herhen ligger Brørup fritidsbad. Det ligger lige derom. Der er jeg kommet meget... Ja, der, jeg skulle lige sige, der er jeg sgu også kommet meget som barn. Det er alligevel mange år siden. 7-8 stykker. Ja, 7-8. Ish. Plus moms. Hej venner. Jeg så lige nogen, jeg bedre kunne lide. Eller en jeg bedre kunne lide, og en, jeg er bange for. Du kigger på ny bil. Jeg synes, om jeg vil købe den, du har. Jeg har kræft, om jeg ikke har råd til at kigge på den, du har. Netop lige det, jeg spottede din hold derovre, så tænker jeg, nu har jeg ikke råd til at gå i den afdeling der. Det er jo Henrik, som har valgt at sige, den der luksuriøse Audi-kabine, den er født med. Nej. Ikke når jeg kan give 100 stænger, og så få den her vinrøde i stedet for. Så det er altså A6 Deluxe. Nu ved jeg ikke, om han bare er joket, men måske er bilen til salg. Så ja, skriv en kommentar, hvis nogen er interesseret i at få noget fucking hård A6'er på luft. Og det er selvfølgelig den helt hårde luftunderovn. Jeg tror, luftunderovnen lige koster 40 stænger eller sådan noget. Der er kabine i for 100, og så er det jo selvfølgelig en A6. Hvad fanden ved jeg? 2-0 TDI. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Og så sutter du bare din egen pik. Hej venner, går det godt? Det går sgu fint. Bare lige høre, får vi sten noget TikTok? Eller ja. Hvad skal jeg? Ja, modtager. Er det din bil? Det er min bil, ja. Hvor kom det der, du sutter bare din egen pik? Jeg havde troet, jeg kan lige så godt være ærlig sige, da jeg lige læste det, der tænkte jeg, der er en eller anden teknisk skolemarker, der ejer den her bil, og så sidder der bare to damer derinde. Du har simpelthen på et eller andet tidspunkt tænkt, jeg er nødt til at få en du sutter bare din egen pik gigantstikker. Det er da fedt. Jamen, enig. Lille, og nu er det blevet forstørret. Så er I sådan, det, folk forstår det ikke. Nej. Budskabet skal skille os opad. Ja. Hey, jeg er fan. Nå, jamen fedt. Og undskyld, jeg lige forstyrret i TikTok. Okay. Husk lige at følge Team Loud & Proud på TikTok, når du alligevel har appen over. Jamen, det skal jeg gøre. Vi har været lige præcis i den her situation før. Kør den bare på repeat. Bak sidde med Connie og... Lige så stereotyp som det er for en sort mand at have en blondine kæreste med silikonebryster om en kamphund. Så sønderjyder kadetten eller en harde. Opel kadet, jeg ser det er noget, der holder når jeg ligger over. Bak sidde med Connie og... Den har vi været ned af for den her. Det er fucking gennemført. Men det, jeg har jo sagt det før, det der det er jo min yndlingsbil her. Men
Er det... Har I også den der med, eller? Det er din, okay, den er også lidt fed. Den er satanede med også fed. Den er også fed. Den er satanede med fed, den CT'er der. Det er som om E46, han ikke. Det bliver bare ekstremt næ. Okay, men det er så igen. Men det er fordi, han er jo klar til brænder. Han er klar til brænder. Jeg ved jo tilfældigvis, at at sætte stickers på din bil, det tilføjer 5 heste stykket. Det ved alle. Derfor er der så mange stickers. 100%. Okay. Til gengæld så ved jeg, at den her, den fjerner de kørekort et år. Så det er så, jo flere Snapnation stickers, jo mindre kørekort. Det er sådan, det kan jeg lige så godt sige. Kom lige over lige med det ender med, at lige pludselig rocker og Snapboy lige alle hans homies sammen, ikke? For jeg bare lavet tæsk over bag møbelhuset. Så kommer jeg lige med BF Lifestyle der, hva'? Ja, hvis du nogensinde skal samle nogen til et slagsmål, så please dig ham med. Jeg hører de bedste venner. Det er, vi ringer sammen hver Thanksgiving og lige tager en sluder. Det her, det går ud fra alle de der lowered kasser. Ja, ja. Er din en af dem, eller? Hvor? Det er alt sammen, det er faktisk på gevind. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det der med, at hvis jeg spørger om det, så vil jeg partout normalt gå ud fra, at man siger, ja, det er min. Et eller andet, han gjorde sådan noget. Ja. Så sådan en, så kunne du selv prøve at gætte. Det er det vigtigste ved det bil, at alt sammen, det er gevinder, når det er fake uniform, og det er alt sammen fuglekapper. Og det er alt sammen. Ja, modtaget. Det fede det er, at jeg havde lige sådan en kort vibe, hvor jeg tænkte på et eller andet tidspunkt, der får mig at snap provokere hinanden så meget, at de giver slagsmål, nu ligger op for mig. Han pisser alligevel alle andre af os. Du ved, så der skal nok være nogen, der får ham nakket. Okay, lad mig lige spørge, hvad biler har du? Jeg har den røde derovre. Boblen? Ja. Okay, det er så den, jeg faktisk synes er fedest af dem. Bro, hvis du ikke holder din kæft, så brækker den i fedt. Nå, nej. Oi! Den her bil her er kraftedme. Fucking hår. Som i fucking hår. Jeg så den til Danes & Dubs. Og words can't describe. Det er modbydeligt fedt. Men det er igen de her lowered hvad hedder det? Biler her er jo bare next level. Der er det sådan noget med, at det skal være de helt rigtige fælge. Det hele skal stå rigtigt. Snor lige. Altså, der er ikke noget overladt til tilfældighederne. Det er jo sådan en hækspoiler, jeg har bestilt. Ligesom at på den sorte ovn, eller blå ovn. Det er sådan en, jeg har bestilt. Nå, okay. Er I træerne? Nå. Det er sådan en, jeg har bestilt. Det er fordi, Gustav har... Det er den, jeg har ventet 3 måneder på. Seriøst? Ja. På sådan en dogtail der. Det er vores ovn, jeg har bestilt. Wish? eBay? Sorry. Jeg nævnte nogen, der har hurtig levering. Gustav har jo en A3'er præcis med en til den her, lige bortset fra. Det du skal gøre, det er, at du skal tage 2 folkepensionister, tyrer dem brutalt hårdt ind i siden på den her, så har du godt stoppet. Ja, fordi der er ikke fælge på, der er ikke underhånd på, der er ikke carbon spine. Der er ikke rullebuer, så er det ikke en... der er ikke dogtail, der er ikke... Er det her en S3'er? Jeg mener. Altså, det er i hvert fald nogen, der går op i det. Der er ikke... luft. Så det man gør, det er, at man puster al luft ud af lungerne, og så kører du ind. Og så ordner du ind igen, når du er over. Nå, jamen lad mig lige gå rundt og komme med den indlysende... Joker, det er, at herovre, der, det er en af de der sæder, hvor man kan regne med numsen. Ej, okay. Lige med det samme, hvor jeg fik den her. Bare nej. Hej, ven. Hej. Bilen, der kommer til at slæbe mig fri, når jeg hænger fast. Ej. Har vi lige her, holden her? Det er Mikkel. Jeg kan fandme ned med lov, hvis jeg hænger på maven, så har han bare kommet i den her flummer fri. Ja, tak. Jeg ved ikke, hvorfor man ser den her, ikke? Jamen, det er fordi, Dennis er en ram, det der, det er også en ram. Der var der et dythorn med Baby Shark. Ja. Hold kæft, der tænkte jeg fandme på Dennis. Ja, men det er jo også... Efterhånden er det jo faktisk blevet meget standard. Der er fucking mange, der har de der... Hvad er det, de horn, der hedder? Er det ikke DJ Lewis? Er det ikke DJ Lewis? Hvor er det DJ Lewis? Må jeg ikke få det der autograf? Ej, og jeg har lige sagt noget til Gustav. Prøv lige at se, hvor han er nu. Farvel! Ikke lige noget med at tage mig med. Ej, forlader han bare den synkende skude. Det er fucking pækode, mand. Jeg spørger Gustav. Nå, hvad er det, de der horn hedder, der spiller Baby Shark? Basurihorn, ja. Fuck, mand. Jeg hader, når vi har Wheels for All med, mand. Det er kraftedme altid ske i et eller andet lort. Nå, men det her omme er så et sted, hvor... Hvad hedder det? Tim Loudon Proud aldrig kommer, for det er vaskepladsen. Det bruger vi ikke rigtig. Men det er så her, om man lige gør bilen lækker. Vi
Min ultimative favoritbeskæftigelse er at se andre folk arbejde. Fact. Det er altså også... Det er, altså, det er fedt. Hvis man til den stil, er det fucking fedt, det der. Ja, det er nemlig ordentligt old school, det der. Og jeg elsker de. De to drenge der kan jeg godt lide. Ham der er ikke så meget. Ja, men de er ordentligt dygt drenge, fordi de er gået op. Ja, er I gået op og hente dem? Jeg havde kørt dem op. Undskyld mig. Du må aldrig nogensinde få... Kan du komme ned af den her? Prøv at, nu skal jeg lige forklare dig en vigtig regel af at være en tyk dreng. Du må aldrig få brændt kalorier på vej hen for en junk food. Take it, I'm getting it back. And if they hit me, they gotta get taxed. I'm making hit after hit after hit, and I promise you, boy, every one of them slap. Hop on a verse and I body it quick. They never work, and it's why we don't mix. I don't got time for the faking. I swear that I'll always say real something they never did. Oh, oh, they saying that I'm up next. I told them that I'm up now. Promise I came for the next. Tænker lige, vi lige prøver at stikke snuden inden for i shoppen og se hvad. Hvad er det? Hvad? Jeg ved ikke, hvorfor de bliver det pikkåret med hele tiden. Oi! Der bliver fucking violence her lige om lidt. Jeg kan slet ikke magt... Behøver I følge efter mig? Jeg kan lige en halv af jer. Altså Martin, velkommen til vores nye til crew. Jamen, jeg er sikkert godt til at kunne sige igen, du snakker med personen, der uden at tøve går rundt ude i Djurs Holland, tager fat i Bette og siger, oh my god, det er sgu da inde fra TikTok! Forresten, må jeg godt få et billede? Gå nu væk, når du flyver. The honeys are honeys, cause that's what I'm worth. Show me the finish, I'm getting it first. Show me the best and it's me and my worst. I need that money, I'm getting it now. I'm at the top, but I started way down. I told them hundreds of times that I'm really done waiting. I swear that I came for the crown. Helvede, pisse historie. Altså, hvorfor skal vi lige pludselig, du ved, jeg gik så med et smil på læben og lige købte adjektiv. Skal vi lige pludselig høre en historie om, hvordan hun har slået to flere af hendes knogle i albuen. Au! Hvem står hjemme? Det bliver altså en trådsejr. Det er derfor. Jeres kæft. Hvad fanden er du på? Ja, han har den samme hat på. Ruller tung. Det er derfor, jeg var sådan, hvad? Hvor er han hej? Det er jo, vi ligner også sådan, eller? Næsten. Ikke alligevel ikke. Så flot er jeg alligevel ikke. Der kører, du sutter bare din egen pæk, pigerne. Så er slut med dem, Sofie. Det er no more. Nu gider jeg ikke være mere, så kan det sgu være lige meget det hele. Vi burde faktisk holde kamera herude ved vejen, fordi det er sådan lidt som om, at folk de sender et derude. Vi kan også lige filme, at vi går ned og fylder det her adjektiv her i SF4'en. Skud ud Bille Bilpleje, som vi forresten meget, meget, meget gerne vil have sponsoreret bilplejeprodukter af, men den kan vi altid lige tage. Yeah. Så Frenchien bare lige at styre butikken. Det er setup'et. Det er det, ja. Lene Lykke følte sig top krænket lige der. Han havde barn med. Barnet havde det fucking fedt. Hvad med BMW? Hvad sagde du lige? Det er China Box. China Box er det der. Det er... China Box. China Box. De kalder ham China Box, og han er asiat. Det er no shit. Det er omtrent lige så fucking racistisk som ham der tjeneren i Andorra, der blev ved med at tiltale mig. Boy. Drive it like you stole it. Det er jo den, vi så i midten før.
Jeg har fået besked. Nej! Ej, for... Jeg har fået besked på, at jeg skal gå rundt med jer og filme, okay, når I kører biler. Jamen, det må vi godt. Men vi er lige i gang med at vurdere lige nu. Så du går bare... Jeg filmer bare i baggrunden. Det er selveste Sofie, vi har her. Ja, hvor er Stine henne? Ja, det er her. Ej, der skal hænge. Fik du det der på video? I har set ham diskutere med politiet, altid være smart, altid være hård i munden, altid være ham, der går allerforrest. Men kommer der lidt regn, så sidder Snap Nation bare, du ved, gennem hele vejen. Jeg sidder inde i min prinsessebil og lægger nejlak. Så er det konens maskine, eller? Ja. Jeg lægger nejlak. Hvad? Ja. Sagde du lige, at lægger nejlak? Ja. Øj, kæft, mand. Audi, det er noget, det er på gevind, og det er den laveste. Den der ved jeg ikke. Ej, what? Det skal vi da have. Ja, faktisk. Det skal man bruge de penge, hvad der går til det her, så har man ikke, så kan man ligge op. Ej, så kan jeg også selv se, hvordan jeg ser ud. Ej, jeg ser godt nok dum ud. Jeg tror, der kan vinde, så vi godt dreje rødt. Altså, skal jeg dreje ud, så du kan se, at det kan vinde? Ja. Selvfølgelig kører jeg sgu da ikke på gevind. Prøv lov. Er den her søs på gevind? Ja, det tror jeg næsten ikke engang. Fordi den krydser græsset. Jamen, det er den. Men har vi kun første plads eller anden? Er den der? Stage 3 eller hvad? Ah, okay. Alligevel. Hvad siger den? Det er... Hvor fanden så ikke for, at det er, folk kan køre her? Nej. Jeg skulle lige til at sige, prøv lige, hvad fanden har jeg med det at gøre? Ej, for satan, jeg skal jo kræfte dem ud lige her, mand. Nonbo, jeg tror bare, vi bliver her. Vise! Der er arbejde! Mateus? Ja? Giver du sit ind, så kører den. Kom. Jeg kører. Det ved jeg sgu ikke helt, om jeg må. Jeg er stadig bag. Jamen, ikke særlig smart med mine ben, har jeg begyndt at gøre en mul. Jeg lover dig, bror, mand. Du kører ikke hjem, før jeg er skrevet. Jo. Nej, det gør du satan ned med, ikke? Det, jeg lige har spottet herovre i går, det er verdens længste slavetorv. Altså, det er så... Han har tænkt... Nå, men hvis vi binder ni her, så kan vi jo starte med at trække i Holsted Kommune, du ved, sådan vi har stramme her kø. Nå, det der skete, det var, at vi kaldte sgu lige på Vise og sagde, gør lige et eller andet, bror mand. Så det bliver han nødt til nu. For satan, mand. Drej ind vej der, Mateus. Mateus er for fuld til det her. Der kom. Jamen, good luck, John. Ja, men tak for det. Tak for lige at ligge den der skyttegrav lige foran på jeres køre. Vi er bare lånet en firmabil. Ja, hvor er den henne? Hej, Fredericia. Hvad er fanden hjælper det, når han ikke har slæbt den med? Han skal bare køre hjem og hen. For helvede! Det er ingen problem. Skat, han er her. Han kan bare tage den med firmestrækker. Nå, hvor holder den hen, Fredericia? Det kan jeg lige så godt sige. I kan godt forberede jer på fucking content herfra, fordi på et eller andet tidspunkt, der skal jeg flytte. Det... Mateus? Ja?
Det må være noget med noget græsfrø og noget værk, hvor du lige får det her fikset igen med mig. Det var ikke min bil. Nej, men det var dig, der sad bag rattet, bror mand. Så er det dig, der er ansvarlig. Jeg kommer slet ikke til at gælde mig nu. Og så er der ikke flere i. Altså, det vi har ventet om. Jo. Jeg har læst i et internetforum, godt nok for børn under 15. Ja, først var der noget BF-fanpost, men det var ikke så meget det. Der har jeg læst, at 10. gang, du bliver skudt af sådan en, der må du returnere med et knytnæveslag M-face. Så jeg tror, at Nonbo, han har omkring 1,5 skud tilbage, inden jeg kampbanker ham. Og så tænker jeg, Team Loud Proud, den lyserøde. Der er heller ikke luft på. Hello, Titty. Ja. Prøv at sige, venner. Så fandt man noget lort. Prøv at se, den er. Nej, men det er ikke her. Nej, den er ikke her. Hvad fanden er det der salt i en cola her? Det er mig. Hvad er det? Hvad siger den? 6. Sådan 6. Hvad siger den? 6. Siger den også 6? Vi har nogen, der sidder fast. Ja, det ved vi godt. Hvorhen? Ja. Nå, skal du ud nu, hva'? Nå, de kører også ud. Det er jo derfor, vi skal i gang. Så må vi jo bare lukke der. Det, der sker nu, det er, at Visa har lige været over at sige, nå, pikkoder, jeg skrider. Og problemet er, at Patrick Visa er den eneste, der fucking har noget, der kan hjælpe os ud herfra, hvis vi hænger fast. Så nu har jeg valgt at tage hans, jeg er ude, som et hint til, nu prøver jeg at flytte min bil. Fordi, går det så galt? Hvilket det gør, fordi det her er et fucking minefelt. Så kan Patrick lige gribe fat i den. Næste problem er, jeg har fundet lågen til min træk, altså til trækkrogen i fronten. Jeg tror ikke, jeg har trækkrogen med. Han kom helt ud. Det helst med fed content, hvis han satte sig på maven. Og Peter kom igennem. Så prøver sheriffen også lige igen. Så må vi se, om han sidder så fast igen. Nebel, hold for helvede. Nebel, stop. Rejle, flyt dig. Så fik du en mere at vise. Prøv at give dig gear mere. Ja, gear mere. Den gear. Helt op, Pierre. Yes. Ej. Ja, mere. Vi så godt tage BMW'en frem. Jo. Jeg vil gerne se. Mere gas! Mere gas! Ja, mere gas! Det er lige med, at vi sidder mere gas! Det er vigtigt, hvis det går ud over samme dækker. Åh, for fanden. Det kunne aldrig gøre det. Så ved vi, hvorfor det går galt. Lad os lige kalde en spade for en spade. Man må aldrig lave noget weight reduction, når altså... Prøv at lige hive Sønneke ud og sige, prøv lige du vejer ud. Ja, altså, det ved det er sandt, han tror bare kører madisk. Nu har Peter simpelthen tænkt sig at nok den stille og roligt. Peter har sagt, den kan sagtens komme fri. Man skal bare nok den stille og roligt. Den der, den kommer ikke fri selv. Jeg tror, hun er fast.
Nå, mit yndlingsmenneske midt i alt det der, han går lige der. Viser, han laver lidt den der, kan børnene finde ud af det selv, så lader man dem finde ud af det selv. Og så til sidst må man som forældre gribe ind og sige, godt, nu skal jeg nok fikse det. Fordi det der, det tror jeg simpelthen ikke på. Jamen, det er der ikke flere skjolde afmonteret på grund. Nu spørger jeg sådan lige hurtigt, hvordan synes du selv, det går, Brian? Der er kun én eneste ting at gøre, det er bare at holde på. Et fedt øjeblik der. Jeg siger bare indtil det, ikke? Og det er lidt dummere og dummere, det her. Så vi prøver bare lige igen. Det er blevet tid til kåring. Jeg kan ikke huske, kan jeg lige sådan diskret spørge herovre, hvad fanden hedder sådan noget? Hvilke kategorier er der kåring i? Er det trælser, at nogen filmer en helt op i hovedet? Jeg ved det alt ikke. Men altså, jeg ved ikke, hvilke kategorier der er. Så må jeg spørge. Jeg spørger, ved du? Jeg ved det heller ikke. Spørg de der to. Hej med jer. Hej. Har vi det godt? Ja. Hvilke kategorier? Jeg er fucking nervøs. Jeg går ud fra min, i hvert fald minimum, vinder best luck. Best luck, hello Teddy Bee, 100%. Hvad, kan jeg ikke lige hurtigt spørge, inden I råber alle op? Hvad kategorier? Men jeg vil lige holde den her. Vi har flot skivir. Prøv lige kigge, hvad det er. Og så har vi, hvad hedder det? Og så holder Nanna altså, uden luft. Ja. Og så har vi flot slag. Flot slag. Ja, og som er vurderet af. Men kan jeg ikke spørge, hvorfor for anden overhovedet kalder alle de her folk til, når vi alle ved, at det er jo tre kategorier, jeg har taget. Det er jo bare pinligt. Det er ydmygende for alle andre. Det er lidt der selv. Nej, jeg ved ikke. Hallo Teddy bil, mand. Den er ren hjemme, den her. Og jeg går lige til side. Ej, du skal fandme ikke filme med det der. Hvad? Så jeg skal ikke filme kåringerne? Nej. Det er ligesom at se en pornofilm uden fucking afslutning. Det er da en væsentlig del. Jamen, hej alle sammen, og tak fordi I vil komme. Jeg er lidt nervøs, men ja, vi har jo tre konkurrencer, som vi har haft i gang. Ja, vi har tre konkurrencer i gang, og vi har været rundt på pladsen. Den laveste bil, det er BMW'en E60, som der holder lige her rundt om hjørnen. Ja, og hun har fået et gavekort med på 1000 kroner for Burhan, Hagen Cars værkstedsmand. Ja. Og et billede, et kupon. Tak. Og en keyhanger. Ja, og en keyhanger og et klistermærke. Tusind tak. Tusind tak. Og så nummer to konkurrence, det er lækreste kabine. Og det er jo så Audi'en A6'eren, der har rød kabine. Med Alcatara, ja. Og det er et diplom, og et klistermærke, og en keyhanger, og et gavekort også til 1000 kroner. Tak skal du have. Og det sidste, det er flotteste lak. Som er vurderet af billigt bilfejl. Ja, vi venter lige lidt. Og det er Mercedesen, den gamle, der han hedder Terkel. Ja. Og der har du fået et gavekort med på 900 kroner og nogle plejeprodukter. Jo tak. Og et depot. Jo, tak for det. Jamen, tak fordi I ville komme. Og selvom vejret ikke lige helt var med os nogle gange, så skal det have solen stadig. Nej. Ja, okay, det var bare det. Jeg står lige og... Hvordan har du det med luft under vognen? Det er okay. Okay, så pengen bliver ikke slappere af det? Nej. Nej, måske. Det er godt. Men jeg kan jo så sige, at min den her magnetic ride, så... Aner ikke, hvad. Men det lyder fra ikke. Ja, det er samme undervognsteknologi, som er 8'eren.
Blikket er ren forelskelse. Det er min fremtid. Det, du kører det, på, er, der. Det er min fremtid. Snap Nation om et års tid, der er det sådan der. Det er bror. Det er derfor, jeg filmer. Jeg er simpelthen nødt til at sige, det der, det var ikke Snip Nation, det var Morfar Nation. Det var Grandpa Nation. Det var Morfar Nation. Det der, det er en mand, der står til at miste sit kørekort i 10 år, der prøver på at spille fucking hellig. Det er det. Morfar Nation. Morfar Nation. I fik den gratis. Ah, nogen der er der en ægterskilt. Hvad fanden har I lavet? Vi er på græsset. Vi sætter fast for det. Ba-ba-da-ba-ba. Med billig bilpleje i baggrunden og nogle søde piger fra Girls Meetup. Fra Girls Meetup, der står ved at pakke sammen herovre. Ja, det er jo ikke til at kraftedme afslutte en vlog med sådan nogle dickheads. Nå, hvad hedder det? Har det kraftedme været en hyggelig dag herude? Visse udfordringer med hele det her græsareal hernede, som er forladt. Det er som om, at lige pludselig gik det op for folk. Det er nok bare var at komme fucking væk derfra, fordi bilerne stille og roligt bare sang i. Men sådan går det for helvede. Det er lige meget. Det er sgu da også en udfordring, og det er også content. Så det er jeg ret sikker på, at I har hygget jer rigtig meget med at få lov at sidde og kigge på. Og det samme med træffet her. Super godt arrangeret af pigerne. Det har været pissehyggeligt. Og selvom vejret har været sådan lidt skiftende, men prøver, så er folk fanden blevet fucking hængende. Og det er det, der beviser, hvorvidt at der er en god vibe eller en dårlig vibe. Og tydeligvis har den været fucking god. Så et kæmpe tak til Girls Meetup for, at vi må få lov at komme og være med her. Tak til Billy Bilpleje for at lave nogle fucking fantastiske rammer til så at træffe her. Og nu tror jeg sgu bare, at vi vil fuck videre og sige tusind tak, fordi I er med på endnu en. Please, please, please husk at dele vores YouTube-kanal på jeres sociale medier. Det er den letteste, eller nok mere eller mindre den eneste mulighed for os at udvide, og det vil vi rigtig gerne, fordi jo større vi bliver, jo vildere content laver vi. Synes egentlig, vi laver vildt nok content nu, men sådan må det være. Hæng på rejsen, og giv os lige en deler, og så ses vi sgu bare på den næste. Love you! Mwah.